Halløj, så goddag, goddag, og velkommen tilbage til Hoplands Eventyr. Og vi kom fra at fuldstændig vinde over en mega svag modstander. Det var ikke fordi, at jeg flygtede for mit liv flere gange, fordi at det åbenbart var bedre end mig på nogen måder. Det skete ikke. Haha! Åh ja, hvad det føles, det var! Jeg mener, jeg har ikke noget had der ved at komme op lige nu, fordi du var sådan imod mig, den tager jeg. Okay. Hvor er han? Åh ja! Åh ja! Ja, intet had. Fuldstændig glad. Okay. Lad os se, hvad han har heroppe. Den tager vi. Der er lige åbenbart også her. Det er hyggeligt. Bob. Lad mig se, det er light armor. Og det kan vi et eller andet sted godt bruge. Men det er dårligere end det, jeg har. Ja. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kigger deri. Der plejer at være noget godt i dem. Udover tøj. Hvilket mærkeligt nok giver mening, hva'? Der er ikke noget her. Godt, yes. Jeg er glad for at vide at det var faktisk spild af tid. Lad mig lige gå op i level. Inden jeg glemmer det. Helt klart liv igen. Aha. Så vi kan gøre noget der. Det er først 30. Yes, der er lidt vej nu. Så er den der. Godt. Den tager jeg med til vores næste eventyr hos ham der. Hvad var han igen? Ham sælgeren der, jeg proppede en skål på hovedet af. Jeg ved i hvert fald, der er nogle metoder, at man kan gøre for at på en lidt uærlig måde at få masser af gratis genstande på. Okay, det var her jeg gik i panik. Åh, for dævn da! Er der overhovedet noget godt derinde? Vi åbner op. Altså, måske det er fordi jeg... Se om han har... Det kunne være, han havde noget virkelig fedt. Altså, vi ved det jo ikke. Hold da op, han har mange ting. Sådan der. Okay. Og du har meget liv. Yes, det var hyggeligt at møde dig også. Lad mig se, hvad du har af fine, fantastiske gen. Det er virkelig, virkelig elendigt. Tak fordi du spilte min tid. Var der ikke en mere, eller var det bare de to, der jagte mig før? Upsi. Hvad har du? Har du noget godt? Se, du har noget godt. Du har mange ting også. Så er buja! Okay. Hvad har vi herinde? Ikke noget? Se, sammen åben. Der er et eller andet interessant her. Penge. Hey. Hvad laver vi her? Ja, farvel. Okay, det sviger nok i morgen.
Lad os se, kom nu, noget guld, virkelig, jeg ved ikke det vilde, men jeg kan acceptere det, fordi der var guld. Og det accepterer vi. Bedre end ingenting. Er det hvorfor har en trold? Faktisk, lad være med at svare på det. Det tager bare den fedt åbenbart. Og hvad har I kisten? Noget godt? Nok ikke sandsynligt. Ja, det var faktisk okay. Ikke vildt, men okay. Okay, lad os skride herfra. Mener, der var en enkel vej mere ned, vi lige skulle kigge på. Tror jeg. Penge, det havde jeg slet ikke set. Kevin! Se. Der var en kælder også et andet sted. Eller herhenne. Hvis vi går den vej her. Fik jeg ind til at tjekke det her ind ud? Nej, det gjorde jeg ikke, fordi der skete en hel del lige pludselig. Okay. Aha. Good. Min. Yes. Fedt. Og der er også noget trapværk her. Og en elendig fælde. Rotte. Bjørnefælde, selvfølgelig. Som man nu har. Hvorfor er der så mange rotter hernede? Okay, vi kan komme ud den vej. Nu tror jeg bare lige... Se, det var en anden vej op. Der er meget af det her med hernede. Hvad er der egentlig taget i de her sække? Mel. Og mønter. Igen, jeg klager ikke. Godt. Det var heroppe, jeg tænkte, vi var før, var det ikke? Jo. Godt, jamen så har vi faktisk tjekket det hele ud. Jeg tænker, vi prøver at tage udgangen herhen, for jeg ved ikke, det virker mest interessant lige nu. Det kunne være, der kom et eller andet godt ud af det. Eller overhovedet ikke. Der var absolut ingen grund til at tage den her vej. Fedt. Men vi fik udforsket det sted. Gjorde vi ikke? Hvad siger den indtaget? Okay, den siger ikke udforske helt, men jeg gider ikke gå tilbage nu. Hvad har vi herhenne? Jeg kan se noget bjergværk, så det betyder, at en grotte af en eller anden slags er henne. Og det kunne være fedt. Ja, jeg lukker lige den væk, indtil vi faktisk møder nogle farer. Hey ven! Okay, jeg går bare videre. Har vi? Yeah, det ser interessant ud. Okay. Så lad os se, hvad det her er. Det ligner slet ikke hjemsøgt ud, eller ser slet ikke hjemsøgt ud på nogen måde. Nope. På ingen måde hjemsøgt. Nej. Undskyld. It's a bad time to get lost, friend. Ho, hoja, hoja.
Ja. Så det var en hyggelig samtale med ham. Og han har absolut ingenting. Fedt. Og hvad har vi i kiste nummer 1? Det er... Sig det guld, sig det guld. Og det er... Det er guld! Ja! Åh, bonus. Ja. Lad os se, hvad har vi ellers? Hvad er det? Ja, det må bare være almindelig lille rød. Rød, der går igennem det hele. Hallo. Og du er vist ret stærk, og du har et mærkeligt våben. Ja. Ja, mens det kom et rustning op i level, det er altid noget. Whoop. Hey, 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 hey. Okay, prøv at høre. Bliv op, bliv op, bliv op, bliv op. Op. Ja, ja, det er. Okay. Ja. Det var slet ingen far der. Masser af mønter. Og sådan der. Godt. Lad os se. Så kan vi gøre... Sådan der. Booyah. Godt, hvad har vi ellers hernede? Inden jeg flygtede her før, eller... Jeg mener, en lavet en taktisk retræte. Ja. Det er det, vi går med. Sådan der. Og lad mig se... Allee. Der er godt nok mange tønder. Hvad er der i dem? Æbler. Ja, okay. Det giver faktisk mening. Og hvad har du på dig? Har du noget godt? Ja, 3 mønter. Det accepterer det. Altså, det kan ikke være 100 mønter hver gang. Det er fair nok. 28? Ja, ja, ja. Jeg skal vist lige se, hvad det her skattekort var, det handler om. Altså, det må være her. Ja. Okay. Yes, det har jeg sikkert glemt lige om lidt igen. Men det er nærheden af right one, kan jeg se i hvert fald. Og så skal vi gå lidt stykke væk fra et mølle. Åh, ja, beklager virkelig. Jeg er rigtig begavet lige nu, åbenbart. Badam bam. Nå, men det var da. Det var faktisk udmærket, den her lille uhyggelige grotteværk. Godt. Se, jeg kan se, der er et eller andet træ lignende værk derhen. Husk at gem. Og... Se, hvad der er herhenne. Du-du-du. Du-du-du. Den plante der er min. Du-du-du. Oh. Ah. Sådan der. Okay, du-du-du. Du-du-du, du-du-du-du-du-du-du-du. Se... Hvad kan det mon være? Se, det er i hvert fald ikke en grotte, fordi det er et forkert tegn for det. Så træerne må betyde hvad? Okay, det betyder også... Oh! Oh Jesus! Hej! Oj, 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 oj.
Haha, du kan ikke fange mig. Åh gud, du kan fange mig. Okay, okay. Nu! Nej! Ja. Ja. Lad nu være med at blive ved med at gå væk. Okay, det er derfor vi quicksaver, fordi Kevin har en tendens til at vælge, eller... Ja, inde i situationen, der ikke altid er særlig god. Så, jeg føler ikke rigtig, at det niveau til at kunne klare det endnu. Faktisk ikke... Nej, vi gik ikke op i level. Det er rigtigt. Åh, vi er så tæt på den der. Nå. Jeg vil gerne have brugt, eller fået opgraderet, så vi kan bruge dobbeltvåben bedre, eller mere effektivt. Jeg ved ikke, hvad lige den evne gør, men vi skal have den. Det er det, jeg ved. Okay. Quick save. Lad os se. Hvad har vi her? Ja. Ja. Okay. Ja, det her det er sikkert et stille og roligt sted, uden det vilde store problemer på nogen måde. Garanteret ikke noget, du prøver at dræbe os for ofte. Ja, jeg føler virkelig godt nok, at vi er under, eller vi mangler meget godt udstyr og virkelig ikke rigtig et god level til at kunne håndtere alle de her problemer. Okay, så langt så godt. Op. Yep. Det var stort set det, jeg havde forventet. Ja, det gik faktisk udmærket. Og hvad har første deltager på sig? Det er pile. Og bedre bue, tror jeg. Og hvad har en deltager? Det er... absolut ingenting. Åh, oh, hvad sker der? Sådan. Og sidste deltager, det er... guld. Ah, sidste deltager vinder. Okay, lad os se. Yes. Og kisten er der noget godt i, som er... guld. Ja, det var ikke det. Det var ikke det vilde. Okay. Det var virkelig kedeligt. Yes, jamen den store dør der, den skuffede mig faktisk lidt. Ja, den virker så mystisk og hemmelig og rigtig åbner op til et eventyr, og så er det sådan lidt, næh. Det var okay. Yep. Nå, hvad er der så herhenne? Men jeg skulle lige se. Har vi en bedre bue, eller hvad? Trotten. Okay, jamen så går jeg bare herned. Ja.
Uh-oh. Hey! Okay. Sådan der. Så lige den sidste. Sådan der. Det var ret godt. Det var okay. Så er vi sådan en lille boss-type ting. Jeg ved ikke, hvor meget vi kan kalde ham boss, men det gik da. Og skeletterne. Lad os se, hvad har du? Yes. Okay, det var kisten her, jeg gik hen til. Så er der lige der. Yeah. Den er ret rar, den der lille snydtinges der. Jeg vil slet ikke sige, at jeg er god til det. Jeg snyder mig hen til at kunne komme igennem de der kister. Fordi det er lidt svært på mus, synes jeg. Så er en controller der lidt nemmere, fordi du er mere rustet og alt det der, men ja, mus, den deler ikke lige mig. Men jeg tænker også, det er et rigtig godt tidspunkt til at afslutte den her video. Så jeg håber, I fandt den her video underholdende. Udover det, så håber jeg, I har en fantastisk dag. Og kan I hygge jer alle sammen, og farvel.